så vi fortsætter videre. Vi fik spillet en lille smule. Jeg døde som første og eneste. Så ja, altså. Hej. Skal du være med i min YouTube-video? Apparently. Så den første del af min vlog er indtil videre shit, fordi den her sted fiskstang, der er ikke nogen mikrofon i. Det er min første, jeg vidste ikke. Så der er ikke nogen lyd på min første del. Så jeg ved godt, jeg er smuk. Du behøver ikke putte en telefon op i ansigtet på mig for at fortælle mig det. Jo. Okay. Hey, we found the others. We found the fan again. Det er begyndt at regne, og jeg har ikke sat en spray i fjæset. Og jeg er ikke den eneste. Jeg har lige rettet min makeup. Yeah. Heldigvis er der ikke langt til museet. Regne fjæset. Så meget regnet det her. Mange museet. Som der var lukket tidligere. Yay! You are at the museum! Who's that penis? Jeg har muser. Vi har muser. Så er der dig, der ikke muser på. Guys, the ship has sailed. Don't move back your head. Taking a picture. It's just like this room making it stop motion animation after stop motion animation. Animationen minder mig om den animation, der blev brugt til Teenage Mutant Ninja Turtles. Ja. Også måden maskinerne er tegnet på og sådan noget. Ja, yeah, det gør det faktisk også. Minder om Teenage Mutant Ninja Turtles. Slam. Oh shit. Okay. Det var også kun den gang, du kunne tegne en robotdreng uden tøj på, næsten. Ja. Har det hvad? Der er ikke nogen nippel, så lige at tænde mig. Det har Aladdin heller ikke. Ja, det er så vildt. Hvorfor?
magasin. Må, må pigerne tage et billede sammen med dig? Ja, selvfølgelig. Er det ikke bare her, eller? Okay. Så smiler jeg eller andet. Jeg synes godt nok, at jeg er meget tæt. Det er sådan, at jeg kan få sådan. Jeg kan ikke bare tage billeder af dem. Guys, jeg er så piger ved handen. I gotta count all of these. One. What comes up? Two. Where did the sash go? I know this one. The sash? Three. I got a drawing from a little girl. What comes up for three? Update. So funny. Sash, jeg forsvandt. Er jeg tilbage? Jeg er ikke der. Jeg havde faktisk en rigtig, rigtig god teori om, at hun var blevet usynlig. Undskyld, han er blevet usynlig. Og ja, så var jeg bare et spøgelse, der sådan bare stirrede på os og breakdance på bordet. Bare sådan. Ja, du er et spøgelse, Sasha. Fordi jeg ikke har en gasovn! Mine oldeforældre var jøder. Experience drink! Jeg er næsten 500 timer på bordet. Wait, we need a good part. Jeg har lavet det der 3 år. I think they're going to invite. I've only known it for 1 year. This is why. I've done 3 years with that. Hvad er det sjovere for helvede? Nej, jeg kan ikke. Dom nu. Tuberkulose. I had a person like that in my class who just like started laughing and then she started laughing because she started laughing. And then I, it was so fucked up. I feel like it's the same. It is Wednesday, my dude. Okay. Lad for mig til at holde mit fucking kæft. Nej. Ida, sig noget mere sønderjysk. Please don't. Når jeg beder om at gå i en stol og hente kridtbær, skal du fandme også gøre det, når jeg er sej til det. Yes, you killed it. Are we rid of America? Yes, the worst nation. Alright, sweet. So everyone else gather around and they will do a peace treaty. Yes. It's like, who's going to get America now? Yes. Tiger man! I think Japan should have America. Yeah. Japan should have America. Who votes for? Yeah. Guys, they're all some motherfuckers and I hate you all. My dad is a bloody wanker! America, you have to sit there in 3 rounds. Sucks. Okay. So. Alright, that's the first round. Everyone make sure to take extra long time now. Okay. Sucks. Okay, sucks, I'm too fat for you to move. It's your turn. I feel like I should probably. That's fine, I brought my own. Hey, I'm trying to look majestic here. Thank you. Oh my god, are you serious? Well, great.
Nej. Wow. Så guys, foto. Guys. Yeah. We need to go. Sasha, I just gave my genocide permission to kill you. Yes. Thank you so much for the jacket. Chamapelle Lafayette, the Lancelot of the Revolutionary set. I came from afar to say bonsoir to the king, because it's who's the best, c'est moi. I used to wonder what friendship could be. My little pony. Until you said you stopped it for me. Adventures have fun. A beautiful heart, faithful and strong. Share a kind of sympathy. And magic makes it all complete. My little pony. You know you're all my very best friends. Friendship. Yeah, guys, this is a fail. This is a fantastic. The classic dance. Really fantastic. Classic dance. I love you. I walk a lonely road. The only road that I have ever known. Hvad synger I? Seriously, I'm okay for breaking it. Aaaaah! Oh, det er ikke nogen sommer te. Bubble te. Kick te. Der er ikke jeres mening på mangel af bubble te. Fucking sucks! Jesus Christ! Yeah. Danmark sucks! Danmark sucks! Okay, så jeg er endelig hjemme efter en rigtig lang dag. Walken startede sådan klokken 10, og jeg tog bussen fra Viborg klokken 18:45, og klokken den er 9:30 nu. Jeg var hjemme klokken 9, den halv time siden, og jeg var sådan like, lang dag. Så jeg har lige skiftet den her ud for at vise jer, det er min tidligere pynte hårting til, hvad der er red. Jeg har sådan 2 eller 3. Den anden, det var den her rigtig fine lille hat. Jeg sidder fast på sådan nogle der. Men den synes jeg er rigtig flot. Den tror faktisk, at den skal sidde sådan her. Men det er sådan, der virkelig er akavet for mig, synes jeg. Ja, det var en pissehyggelig walk, og jeg vil helt klart gøre det igen. Viborg er en fed by, især som Madam Red, og jeg har også savnet at have hende på. Hun har været godt på vej, så jeg har ikke haft hende på i snart hvad, 1,5-2 år, tror jeg. Hovedsageligt, fordi jeg er ved at forny hende og gøre hende canon. Så det her, det er en skjorte, jeg fandt i genbrugen for nylig. Jeg skal syde lidt ind, den er lidt stor på mig. Jeg har nålet den sammen med langs ryggen her, hvis ikke jeg havde snålet, før jeg tog afsted i morges. Så ja, men det var en fed walk. Det skal gøres igen. Hej hej.